Her er der lige en øvelse, man kan lave for at se, om man sidder lige på sin hest og har lige meget vægtfordeling på begge sædeben. Og øvelsen går ud på at lukke øjnene, ride ned ad midterlinjen, og så prøve at ride lige, men uden at gøre noget. Og ikke styre med tøjlen, men bare støtte på tøjlen. Og som I kan se her, så går hesten til højre, fordi der er for meget vægt på højre sædeben, og ikke så meget kontakt på venstre. Så laver vi lige en lille øvelse bagefter, retter det, og som I kan se her, så hjælper det. Og så skridter hesten lige, for når vi sidder for meget på for eksempel højre sædeben, så vil hesten automatisk gå til højre for ligesom at samle en op og for at holde balancen. Og her er det modsatte problem. Der går hesten til venstre, fordi der er for meget vægt på venstre sædeben. Det får vi også rettet op bagefter. Og så kommer han også til at gå lige, som I kan se her. Det er ikke særlig meget, der skal til, men det er super vigtigt at have fokus på at sidde lige, fordi ellers så går hesten ikke lige, og så har de svært ved at bære os, hvis vi sidder i ubalance.